Opgaver, hvor vi skal bruge logaritmer. Jeg har skrevet to opgaver op her. 2,3 i x'te er lige med 1400, og 38 gange 1,15 i x'te er lige med 200. For at løse dem skal jeg lige bruge en regneregel, der hedder log a i r'te er lige med r log a. Jeg løser opgaven. Jeg starter med at tage logaritmen på begge sider af lighedstegnet. Så står der log 2,3.